Goddag. Goddag. Hej. Hold da kæft, mand. Det er simpelthen så stort der. Det er Magnussen, der sidder her. Hej. Hej. Ej, hvor godt, mand. Det er okay, jeg sidder med kamera. Ja, så kan holde det. Den spiser BMW'er til morgenmad. Ja. $257. 252. 57. 57. Fucking hell, mand. Satan, hvor den går godt, mand. Kan vi være med her? Meget bedre. Hvad for noget? Den der går meget bedre. Kan det? Der kan vi ikke være med. Hold da kæft, mand. Det er verdens hurtigste bil. Ja, 1000 heste, ikke? Ja. Den lyder ikke af en skid, når den kører på banen. Nej. Det er simpelthen så stort, Jan. Tusind tak. En god bil, ikke? Ja, tak. Det skal jeg med mig love for. Den kører bare fantastisk. Tusind tak. Hvordan kommer jeg ud? Det er knappen der. Ja. Han har meget fordi han er simpelthen været en af de bedste beslutninger. Ja. Den er ikke helt af endnu. Tak for det. Ja. Tak. De kører derned til top. Ja. 100 meter siger, at han for den sags skyld kan automatik få lov til at ryge. Næste gang, at sædet der bliver åbent på et eller andet tidspunkt, kunne det være Louis